Man har mulighed for selv sådan at bane vejen for, hvor man gerne vil ende henne. Her på jordbrugsteknologen, der får man ligesom bare de kompetencer for ligesom at gå i den retning, man gerne vil. Jeg læser til jordbrugsteknolog, fordi i min praktik som landmand havde jeg meget stor kontakt til de fagfolk og rådgiver, vi havde ude ved os. Og så faldt jeg bare lidt i kærlighed af den måde, de arbejdede på, hvordan deres gang gik. Og så hørte jeg jo, hvor deres baggrund kom fra. Der var mange af dem, der havde startet som jordbrugsteknolog, og så tænkte jeg, det prøver jeg sgu også lige. Vi arbejder forholdsvis meget sammen på tværs af vores linjer. Det kommer meget an på, hvad det er, men nogle gange så har vi nogle fælles faglige emner, og vi har også nogle fælles fag, som har stort fokus på, at vi alle sammen ligesom putter hver vores indspark ind med hver vores faglige viden, for ligesom at finde det bedste løsningsforslag. Det er jo primært til, at du kan arbejde i en virksomhed, i en gruppe, og kan kunne tørre at gå hen til andre og spørge om hjælp. Altså, det er jo primært det, de klæder os på til. I husdelene, der beskæftiger vi os rigtig meget med kvæg og grise, hvor vi jo lærer rigtig meget om både fysiologi og etologi i forhold til grise og kvæg selvfølgelig. Og så har vi jo rigtig meget omkring alle faktorer, der omhandler en svineproduktion. Her på plantelinjen, der har vi grundlæggende rigtig meget omkring, hvad der sker ude på vores marker. Både nede i jorden, men også med vores planter. Så vi har en del biologi og en del planteforståelse for, hvordan er der samspil i det. Så har vi selvfølgelig også ledelsen indover og managementet ude i marken, hvordan årets gang er derude, fordi man skal have tallene til at hænge sammen. Natur- og miljølinjen, den handler rigtig meget om love. Vi har rigtig meget med jordforureningsloven, og vi har rigtig meget med vandløbsloven. Det handler rigtig meget det her med at forstå naturen udenfor. Hvorfor har vi de her planter i det her område? Der er rigtig mange besøg ud til virksomheder, hvor vi får mulighed for at se, hvad de går og laver. Og underviserne vil også meget gerne have, at vi fremmer ligesom, altså at danne os et netværk, være nysgerrig omkring, hvad der foregår derude. Bare det der med, at du danner dig et netværk, gør, at det bliver lettere, når du først skal ud og finde praktik, og måske også senere en arbejde. Det giver rigtig meget, at man har en tæt forbindelse til erhvervslivet. For eksempel så har vi rigtig mange cases, vi skal lave, som ligesom baserer sig på et virkelig problem ude ved for eksempel en landmand, eller i en virksomhed, en rådgivning, eller et eller andet i den stil. Man skal læse jordbrugsteknolog, hvis man er interesseret for natur eller dyr, og man har en interesse for, at vi mennesker vi har nogle gode varer at købe, og vi har en natur og en skov, vi kan benytte os af. Og man skal også gøre det, for hvis man gerne vil beskytte det, man har, bevare det, man har, og måske etablere noget nyt. Så man skal gøre det, fordi man er vild med naturen.